Høner de passer husholdning, det er jo fast, og samtidig også på det indgår, hvis det er på landet eller i små. De lavede håndarbejde, men det var jo ikke kun det, kvinder vi godt, det gør med også. Skal mænd også? Mænd strikkede også. Vi fik jo stoppet her ved grundloven, den kom jo her i 1849, og vi er så i 1864. Og der var det jo nogen, der talte for, at kvinder skulle have stemmeret. Og det var vi mange, der sagde, altså nu går det altså for vidt. Det duer ikke. Det kan kun gå galt, hvis det er sådan, vi accepterer det. Og købmanden, han er sådan lavet meget fremskridtsvenlig. Det er nogle forklaret, altså. Det mente jeg altså, det må han sørge for at komme og sige til de andre, at de skal ikke have stemmeret. De ved jo ikke noget som helst om handel, og drive et land og sådan noget, så de kunne lige så godt lide om fastbørn, det var de jo gode til. Og det blev også stoppet, fordi de fik jo stemmeretten, det blev jo givet til mænd over 30 år og en husstand, så vi fik alle de der sorteret fra. Især de der unge mænd, unge kærne, der er 20-30, der også taler om, at man vil sætte dem helt ned til 25 år. Det skete der heldigvis heller ikke. Ja, det er jo først og fremmest kronetømmer. Så er det fjolser og fattige og de fremmede og fulde bøtter. De har ikke noget at gøre med at stemme. Kvinde eller deres piger får lov til at gå i skole, så de kan få lære at læse og skrive. Ja. Så de også lære i 10 minutter, og deres fædre må alt hvad det har de jo ikke ud for at varetage. Det er ikke rigtigt, mor. Og god dannelse. God dannelse, det skal man have. Ja, ja. Det kan man jo lære sin mor.